Ej, Ja, folkens. Hvad? Ikke noget. Ej, folkens, hvad så der? Emil, der spiller sammen med Olli her. Det er en ny intro, jeg lige har lavet. Er det ikke god? Nej, det ved jeg godt. Er du klar til at blive åbnet? Er du rød? Okay, vi spiller på vores set, eller nej, war. Ja, Emil, jeg blev lige kigget for flyhack, så jeg er ikke med i den her runde. Nå ja, det er også rigtigt. Fuck, hvor nederen egentlig. Men, Jeg er og så lige- glad. ja, hvad? Jeg glæder mig til at skyde dig med en sniper. Hey! Jeg har også følelser. Jeg bliver åbnet. Jeg lægger også, så det går nok. Men i dag spiller mig og Oliver, og jeg siger hvad, eller serveren ligger ned, eller servernavnet ligger nede i beskrivelsen. Man kan næsten gætte sig frem til, hvad der står nede i chatten. Men så vil jeg prøve at åbne dem. Og selvom jeg ved, at jeg ikke kan. Jeg vil ikke sige så meget, fordi at jeg laver bare parkour og ikke rigtig andet. Nej, jeg hader det der spam med W, det hader jeg virkelig. Altså det der, hvor man vil løbe hurtigt, og så kommer det bare til sådan noget, hvor man løber hurtigt og så langsomt, og hurtigt og så langsomt. Det hader jeg seriøst. Jeg prøver bare at spamme i chatten. Men der står, please slow down chat. You mid. Get kigget for spam. No! Bliver du kigget for spam? Nej, men jeg vil, hvis jeg skrev. Eller, jeg vil, hvis jeg blev ved med at spamme. Jeg står bare klar i headshot. Kom så frem. Det her jeg altid fejler, fordi at den laver W-spam. Jeg klarer det. Dræber nu! Nej, så laver den W-spam. Fuck, din computer. Jeg kan ikke skyde. Ej. Jeg ved ikke, hvad der sker for mig. Og jeg fik lige 2 uber. Altså, kan I godt se, at jeg lagger? Hvis jeg dør her, så lagger jeg mega. Jeg kan ikke engang sigte, så meget lagger jeg. Jeg kan ikke... No, I died. jeg hører dig bare på. Ja, lol, jeg nakkede lige 2 med buer. Altså, de stod og sigtede en helt anden vej. Altså, til venstre for mig, ikke? Og så nakker jeg bare lige begge, fordi... det kunne jeg lige så godt. Jeg kunne lige så godt få nogle kills. Og lige, det er faktisk virkelig irriterende at høre på. Ej, man må ikke skrive sådan noget i chatten. Hvad? Hvad må man ikke skrive? Okay. Headshot. Headshot. Hey, jeg ramte ikke headshot. Øjeshot. Øreshot. Øreshot, næseshot. Nej, nu skal den lade. Hey, er du inde? Nå nej, jeg ved godt, hvor du er. Knæshot. Ja! Hvorfor skal den lade? Nej. Jeg owner, jeg lægger. Jeg owner, jeg lægger. Jeg owner, jeg lægger. Jeg owner, jeg lægger. Hej, Olli. Jeg vil owner med min crush bar. Det er en crash bow. Jeg er lige glad. Dø, alle sammen. Okay, Olli, lad os se. Jeg tester min archer skills. Jeg vil også teste mine archer skills med en flammekaster. Så står jeg ikke tæt nok. Okay, jeg kan ikke ramme. Det er faktisk også længe siden jeg spiller Minecraft, så det synes jeg er fair nok. Olli, du ved godt, når du reloader, ikke? Så er det mega sjovt. Der kan man bare blive ved med at skyde. Emil, jeg vil lige læse den her bog højt. Updates for Minecraft. Og så videre. We started work on a class system at the
Mimton, we can only have one class. This will be et eller andet 7. Jeg er rød. Jeg er blå. Heldig for mig. Hvad? Heldig for mig. For... Nej! Eller jo, jeg kan one-shot dig. Jeg kan også one-shot dig med min super one-shot gun. Nå ja, jeg er rød. Jeg tror lige hele tiden, jeg er blå. Det er også godt. Hvorfor? Jeg prøver at Jeg fik en. det minder mig om, jeg prøver jo at forklæde mig som blå. Jeg har allerede fået 3. Allerede kan jeg godt lige at sige. Jeg har fået 3 kills. Boom, boom. Det er dig med crash på. Ej. Jeg døde. Jeg fik kun 1 kill, og I stod. Hvorfor har jeg ikke en granat? Har du votet serveren? Nej. Men jeg vil gerne have en granat. Det vil jeg også. Eller jeg kan få mega mange der. Jeg hader. Det er jo klart, jeg spawner der. Jeg går i dækning. Bam, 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 bam. Dø. Jeg kan ikke lide den her. Jeg kan ikke lide det her. Jeg bliver åbnet. Boom. Ej, han skød mig en gang med en sniper, og han ramte mig i fødderne med en stensnit. Nå, trist. Hey folkens, det er et spørgsmål. Eller ikke et spørgsmål, det er noget skal. Eller subscribe. Det vil da være mega fedt at se, når min video bliver uploadet og det hele. Eller alt forskelligt fra Assassin's... Ej, ikke Assassin's Creed, det gider jeg ikke. Synes du, det er noget shit at spille? Hvad? Den der pil med det jeg skulle lige om lidt. Crashbow! Bang, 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 bang! Au. Det er altså en crash bow. Det er ikke en farve. Jo. Vi kan ikke lade være med Emil. Vi kan ikke se noget. Det har jeg det godt med. Kan I se noget? Ja, det kan godt se noget. Okay. Jeg har heldigvis ikke fået blindness. God damage. Nej, nu dør jeg. Hold dig ind, der skrev 3-0. Okay, hvis vi ikke vinder, ikke? Så tror jeg ikke, det passer. Jeg døde 7 gange, og jeg dræbte 3. Seriøst, jeg har dræbt 4, døde 3 gange. Jeg er ligeglad, Emil. Ja. Altså, fra jeres hold, det vil jeg sige, heller ikke så god som dig. Boom. Så er du god. Der er en skovlam der. Nej, der er en, der røg ud for banen, fordi jeg skød ham deroppe. Eller jeg tror, du er ude for banen. Jo, der er ude for banen. Oh my god, Emil, der er en eller anden på vores hold, der har jernarmor, han har en jernplade og jernsko. Ja, det er nok også... Prøv, man kan gå ind i shoppen, hvad man kan rigtig købe for evigt. Okay, lad os se, hvad du kan købe. Du kan købe en lav, tror jeg det hedder. Så en minigun, så er der flamethrower, en raygun og en crush. Og det koster 5 euro hele bundet. Her fra 2 til 5. Så 4. Super knife. Den der ved jeg ikke hvad. Og det er en tom knav. Nu ved jeg godt. Det her. Hvad for en? Den her, ikke? Det er en granat. Det ved jeg. Den her. Det er flashbang, og den anden det er en molotov. En molotov. You get donate at shit. Nej, det gider jeg ikke. VIP. Okay, VIP. Det koster 5 euro. Man får plus 10 XP. Og plus 2. Eller gange 2 mere credit. Kill. MVP. Det er 10 kroner. Der får du 3 gange. Nej, du får det der med sygt. Double XP. One day. Oh my god, hvor er det dårligt. Du var lige i gang med at læse, så. Og lige hvad er du for et hold? Jeg er rød sammen med dig. Sjovt, for du lyver. Du er rød. Det ved jeg, Emil. Jeg ved det, Emil. Prøv at kigge i chatten, hvad jeg skrev. Okay. Det vidste jeg godt. Hey, Dread. Nå,